Eden Lago. That's the hotel. That's the hotel. Eden Lago. We live literally next door. Hello. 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 Sorry. Thanks for the dance. Jamen, dagens udfordring er forbi. Det er dejligt. Vi er landet i Valdemose. Jeg skal max 200 watt. Det er per map. Max 200 watt. Ja. Ja. 250. Okay. Fedt. Så hænger jeg bare bagpå, tror jeg. Så Ja. det kommer lige godt. Ja. Jamen herfra der er det ned ad bakke, Thomas. Så Det er sgu dejligt.